Så er der bare mad. Jeg har også, jeg ved ikke, snart 20 videoer snart. Så jeg fik kopieret næsten 1200 gigabyte video. Væk fra min harddisk. Så lad os se. Så jeg har ikke lyst til at lave mad. Det er nok gerne spise det. Så det kan man jo ikke, så skal man så også lave det. Så det finder man ud af, når man flyder hjemmefra. Når man gerne vil have varm mad, men ikke orker at lave det, men gerne vil spise det. Så der er altså ikke nogen, der kommer og laver det for en. Så man skal altså også vaske det her, skal altså også vaskes op. Vi gør så i morgen. Masser af tamari. Fik en ekstra tamari god. Så jeg har stadig to. Så jeg skal lige nok min mor købe to mere. Så ja, nu skal lige have nogle penge først. Nu skal lige have det der mad jeg får, det skal jeg også lige betale for. Masser af ketchup. Det smager fint, kan jeg godt lide. Så, det er lidt åndssvagt, at jeg lever en halv måned af 29 kroner til æg, og så bruger jeg 300-400 kroner til slik. Så det giver ikke nogen mening, jo. Men selvfølgelig, nogle penge har jeg selvfølgelig sparet. Det smager fint nok. Jo, skal lige skrue slet ikke skrue ned. Det er sådan, man sætter ild i sin lejlighed. At man glemmer at slukke for blusen og slet ikke slukke for de blus. Man kan slet ikke slukke for de der. Fordi det samme gør, så lægger man et væskestykke. Så ligger der, så går der altså i lidt på tidspunkt. Det er sådan, man kan sætte i ligesom vejlighed. Jeg tror, at moderne komfurer, de slukker selv efter noget tid, tror jeg. Hvis man glemmer. Eller det er sådan nogle induktion, de kun tændt, når der står noget ovenpå. Altså sådan som fjerner. Fjerner et eller andet pande, der står ikke, så slukker den selv, tror jeg. Lad os kigge på det. Så. Jeg har så 20 videoer, jeg lige forstyrret på mit danske video først. Spis, og så få det alt det her. Så jeg har skrevet, jeg har to videoer med småkær. Og en god fredag, og så en politik. Nej, jeg har en bade på bing, to videoer. Og så en politikvideo. Og så to videoer med bade, og så en god fredag weekend. Og så en badeskole, og så en aftensmad. Jeg skal nu til at have et papir med. Nummer 6, min aftensmad.
Yes. Jeg skal nok lidt den der. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Så det er mine engelske, der ligger her. 10 videoer der. Men det så lykkedes at spise 45 æg. Men det er nok heller ikke så godt at spise 45 æg på 14 dage. Så jeg spiser det her, så vil jeg stille og roligt få styr på alle de mange videoer. Lave en engelsk video også. Så, et stort kaos med videoer der.